Og hvad var det lige, der skete der med Jakob og... Nå, for søren. Men det lykkedes. Så ja, vi må jo noget derude, så det ikke til... Hvor er det fedt her, hva'? Der er ikke at se, hvor vi skal være, og der er både en lille købmand og isbutik, og der er sgu det hele. Så er der oppe og købe sådan et flotting til døserne faktisk, når drengene skal fiske. Nå, der er toiletter her, det er meget fint. Jeg skal lige høre en gang på en skala fra 1 til 10, hvor fedt er det så at være på vandsport lige nu? 9? Er det 9? 9-11 stykker? Minus 3. Okay. Men Jakob, men hvorfor er han alene om at... Nå. Er det gået, Jesper? Det er gået godt? Det koster helvede til, at man bliver pisset våd af det. Det er fedt. Hold nu kæft, prøv lige at se her. Hvis I ikke kan få vind i sejlene, så vil jeg sige, så...